Jamen, Anita, velkommen til Vejle. Ja, tak. Velkommen til Culinary Institute. Rigtig glad for, at du gider at stoppe en gang imellem her. Tidligt på en søndag. Ja, meget tidligt på en søndag. Jeg har jo, vi har jo været sammen i mange forskellige sammenhænge, og en af de sammenhænge var dengang, du havde kortagerne, hvor du sagde, nu havde du ondt af vejen. Nu var det altså slut, det her. Ja. Hvad var det, der skete der? Altså... Jamen, der skete jo en masse. Jeg har haft frygtelig travlt i mange år, og jeg kunne begynde at mærke, at jeg fik mere og mere ondt i hænderne, og begyndte at tabe ting, og havde nogle enormt søde folk omkring mig, som bare skyndte sig at rydde op, hver gang jeg tabte et eller andet. Jeg tænkte, det duer jo ikke. Altså. Så begyndte jeg at få undersøgt hænderne, og fik konstateret slidgigt i begge tommeltotte, og det kunne man ikke gøre sådan super meget ved andet end at operere dem, og så sagde ham lægen, jamen hvis du gerne vil, at du ikke skal sikre dig, at din kæreste gider knap din skjorte resten af livet, så skal vi lige have gjort et eller andet ved det. Og det kan vi godt gøre, men det tager et år for hver operation. Og så var der jo ikke, så meget andet at gøre end for solgt og få det overstået, hvis man kan sige det, og så forhåbentlig komme videre på den anden ende, ikke? Så. Og det er så nu med dit lille så 2 års mellempause, ja. Ikke? Og så åbnede ud Dyrehavn igen. Det er skønt, det er fedt at være tilbage, men det er jo ikke, det bliver aldrig som, altså hænderne bliver jo ikke som nye. Nej, du bliver heller ikke 18. Jeg bliver heller ikke 18. Nej, sådan fungerer det ikke. Sådan fungerer det ikke 18, vel? 35. Men det er jo rigtig, rigtig dejligt at se dig tilbage i banen på den måde der. Det var jo sådan lidt, synes jeg, man kan ikke bare stikke af på den måde. Det var ikke at stikke af. Nej, men Nej, jeg tror, der var mange. Det var også fordi, det gik så hurtigt, ikke? Ja. Altså, jeg var ked af at sige det, og jeg synes egentlig, jeg er ikke så god til det der ynk. Så jeg sagde ikke, hvorfor jeg solgte dengang. Så kunne jeg godt mærke på bagkanten, at det var jeg måske lidt nødt til at sige. Så det endte jeg med, men det er fedt at være tilbage, og det er helt fantastisk at opleve, hvor loyale gæsterne er, og de gamle stamgæster er der bare med det samme, og det gamle team er med, og jeg får stadigvæk lov til at komme her. Alt er godt, alt er det gode gamle. Og du har organiseret dig en lille smule anderledes, eller hvad? Sådan at du slipper lidt for... Slipper lidt. Ja. Og så synes jeg hele det der, det har været fantastisk at være en del af den kære Michelin-guide, men det gør ikke noget nu, at man kan godt sige, at man kommer ud af det på fik lukket det kapitel, det var fedt, og nu er det et nyt kapitel, og det er også sådan en hat, man har på, og det gør ikke noget, at den ikke er der med. Jeg har jo selv oplevet den der og sagt, at det er jo faktisk, det er fedt at have, det er faktisk også fedt at have friheden. Ja, det er fedt at have, og så er det fedt at, jeg tror ikke, jeg tænkte over det før bagefter, men hele den der lettelse i egentlig at komme godt ud af det. Altså frygten var jo hvert år, var frygten jo for at miste den der. Den kender vi jo. Ja. Stadig godt huske det der lige i starten af det nye år, når den nye kom. Ja. Hvad så? Og lige så euforisk som det var, når vi fik lov til at beholde den, altså det ændrede jo ikke på hele den der måned op til, hvor tankerne bare kørte, hvad er det, vi gør, hvis vi mister den? Altså hvordan er det så, vi får fortalt omverdenen, at vi måske ikke gør noget anderledes, at vi gør det, vi hele tiden har gjort, og vi egentlig ikke... Damage control-knappen. Ja. Skal vi trykke på den? Hvordan er det, vi får det helt styret ind igen? Og det synes jeg tænkte hvert år. Og det var, jeg har altså været meget taknemmelig over at have været der. Det skal ikke lyde som om, at det ikke var det. Men det gør ikke noget at være kommet ordentligt ud af det. På en måde. Ja, jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er fedt at have dig tilbage. Altså på den der måde. Tak. Men det er også det er rart. Det føles rigtigt. Og det er jo også, det er også en masse overvejelser. Hvordan er det at være tilbage igen? Så jeg så tænkte, at det var sjovere at have det der andet 8-4 job, som jeg havde i 2 år, hvor jeg egentlig synes, jeg kedede mig hver morgen. Så det er måske også meget rart at blive bekræftet i, at det ikke er. Det er ikke det. Det er ikke det endnu, i hvert fald.